For at forstå, hvorfor man kan være generet af hjerteflimmeren eller atrieflimmeren, så er det nødvendigt at vide bare en lille smule om, hvordan hjertet i virkeligheden opfører sig normalt som den energipumpe, der er for kroppen. Og det er sådan, at hjertet kan man ligesom tænke på som to adskilte kredsløb, der bliver understøttet af det ene kredsløb af det, der hedder højre hjertehalvdel, og det andet kredsløb af det, der hedder venstre hjertehalvdel. Og den højre hjertehalvdel tager sig af at få det gamle, brugte blod ude fra kroppen sendt ud i lungerne, så det kan blive iltet der. Ilten er vores brændstof. Og så kommer det tilbage til den venstre hjertehalvdel, som så pumper det friske, iltede blod ud i kroppen, som vores brændstof, som vores energi, som muskler, organer og hjernen skal bruge for at kunne fungere ordentligt og optimalt. Og pumpen bliver så styret af nogle elektriske impulser. Det er det, vi kalder for hjerterytmen. Og der har vi det, vi kalder den normale hjerterytme eller sinusrytme. Den styres meget fint i forhold til, hvad vi laver, hvad vi har af fysisk aktivitet. Hvis en relæstation, der sidder oppe i toppen af det højre forkammer, som sender impulser ud i forkammerne, som så fordeler sig ned i hjertekammerne og giver en puls, som sender det gamle blod igennem lungerne og det friske blod ud i kroppen. Og det samspil foregår meget, meget fintunet imellem, hvad du laver, om du er i hvile, eller du anstrenger dig, eller du går tur, eller du cykler. Og så på den måde mærker kroppen, hvad den har brug for ilt, og sender besked til hjertet om at komme med det. Hvis du har atrieflimmeren, så foregår det slet ikke på den her fintunede måde. Fordi så er den normale relæstation, sinusknuden, sat ud af drift, fordi der er et mylder af elektriske impulser oppe i forkammerne, som så mere eller mindre tilfældigt kommer ned i hjertekammerne og giver en puls. Så det vil sige, at pulsen bliver typisk for hurtig, og den bliver uregelmæssig. Og det vil sige, at nogle hjerteslag giver en masse blod ud i kroppen, nogle giver bare nogle små skvæt. Og det betyder i praksis, at det du kommer til at mærke som symptomer, det er ikke, at det gør ondt, fordi det gør det faktisk sjældent. Men det er, at du ikke får den energi ud i kroppen, som du har brug for. Du bliver nemmere træt, dine muskler syrer til, du bliver forpustet, fordi du prøver at kompensere ved at tage en masse, altså ved at trække vejret noget mere, simpelthen for at få mere ilt ned i lungerne. Og du bliver ukoncentreret, og nogen vil mærke en mærkelig hjerterytme, altså den her galopperende, uregelmæssige hjerterytme, men det er på ingen måde alle. Det de fleste mærker, det er de andre ting, altså trætheden og forpustetheden og den nedsatte fysiske kapacitet. Mange mærker også koncentrationspåvirkning, så man ligesom bliver forstyrret i sine tanker, i sin formidling, hvis man står og underviser, og det kan være andre ting. Så koncentrationen ryger sig en tur. Og så er der rigtig mange, der mærker, at de skal tisse rigtig meget, når de har deres flimmeren. Og det er fordi, der sker nogle hormonforstyrrelser, som flimmeren sætter i gang, og som gør, at man i højere grad skal af med vandet. Det er sådan de hyppigste symptomer på atrieflimmeren, som 80-90% af personer med atrieflimmeren kan genkende sig.